Batteriskift i røgsensor. Tidligere model. Drej sensoren mod venstre, til den hopper ud af skinnen. Åbn batteridækslet. Tag de gamle batterier ud. Og indsæt de nye. Sæt sensoren på plads igen. Test røgsensoren ved at trykke forsigtigt på testknappen. Hvis sirenen ikke starter, eller hvis sirenen ikke stopper efter ca. 20 sekunder, så ring til Falck kontrolcentral på 70 33 11 11.